det eneste, I kan være sikker på, at han tæver, det er sit spot i aften, fordi Peter, han er kraftedeme sjov. Han er kåret til en af de nye håb. Han har vundet DM i stand-up 2021, så nu skal I bare tage rigtig godt imod ham. Her kommer Peter Werner. Hej! Hej, hej, hej. Hvor skal jeg stå? Ja, hold op, hold op, hold op, hold op, hold op, hold op, hold op! Hold kæft for klapper I længe, mand. Hvad sker der? I er alt for glade, jo. Der er tid på, jeg skal jo sige jokes og sådan noget. Jeg sidder og klapper, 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 klapper. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave heroppe i mellemtiden. Hvor var sønderjyderne henne? Hej. Det var bare det. Så vi lige helst. Kender nok hinanden. Fedt, ja. Jeg vandt DM. Jeg hader faktisk at blive præsenteret med det. Det gør jeg. Der er for meget pres. Jeg kan godt lide at være underdog. Jeg er den nyeste af dem, der er på i aften. Jeg kan godt lide, at der ikke er noget pres. Det her det føles lidt som om, man har en dame under armen og på vej hjem fra byen, og så er en af de venner, der lige råber, Peter! Han er nok den bedste til at bolle i hele verden! Står man der og holder i hånden med hende, nå ja, så finder jeg på et eller andet rigtig vildt i aften. Det. Og hun er sådan, hvorfor ved han det? Ja, det er et godt spørgsmål. Han kigger nok med nogle gange, når jeg ikke ved det. Jeg ved det ikke. Og det her, det er sindssygt dejligt. Fuck, I er et godt publikum. Det er hjernedødt for mig, det her. Jeg er jo nyere og begyndt at kunne leve af det nu. Det er ret fantastisk, men det betyder, at jeg er ude til meget lort. Jeg får ikke mange jobs, når jeg fortæller det her, men fuck firmajobs, helt ærligt. Altså, det... Jeg er pisse ligeglad. I må gerne give mig jeres penge, men hold kæft, mand. Det her, det er fedt. Jeg står ikke og slikker røv på jer. Det gør jeg ikke. Det gør jeg ikke. Jeg står ikke og slikker røv. Det er virkelig tit, jeg er ude og optræde. Jeg står og tænker, jeg håber fandme, der er et par af dem på publikum, der vælter på vej hjem på cykel. Eller... Sådan har jeg det ikke i dag. Ikke noget voldsomt, de skal ikke brække noget eller noget. Bare en god sådan huder, I vil lige skrabe hende. Sådan har jeg det tit, sådan bliver det ikke nu. Prøv at høre, jeg lavede selv et job i Sønderjylland også. For, ja, det er en uge siden, jeg skal lave en team, det går fantastisk. Der sidder en ældre her, han stiger bare på mig. Sidder bare på forstrækken, han sidder bare og stiger. Jeg går forbi og knipser nogle gange, bare lige for at sikre, at han ikke er død eller andet. Jeg ved ikke, hvad fanden. Og så efter showet, så kommer han bare ja, gående mega rask hen imod mig. Jeg tænker, nu får jeg skæld ud. Og siger han, det der. Det er nok noget af det sjoveste, jeg nogensinde har set. Hvor fuck er din sjæl henne? Altså, har du aldrig smilt før, eller hvad? Du er helt væk, jo.